Nej, Tom, det er det TV2 News. De 2 børn er endelig blevet fundet efter at have været forsvundet i 4 uger. Vi stiller direkte ud til vores reporter Mette. Tak for det, Tom. Jeg står her i skoven, hvor de 2 små børn blev væk for 4 uger siden. Jeg står her sammen med Brian og hans hund King, som er politi. Brian, hvordan er det endelig at have fundet børnene? Det er dejligt. Efter 4 uger endelig har fundet den. Den har taget alt for lang tid, den er efterforskningen. Så ja, det er rigtig dejligt. Har I fundet kidnapperen? Ja, hun er en 250-årig gammel dame, der boede for sig selv inde i en skov, men nu er hun begravet i en ovn. Så du fortæller mig, at det er en 250-årig gammel dame, der har kidnappet børnene? Ja, børnene udtaler, at det var en gammel heks, som de brændte levende i ovnen. Det lyder da voldsomt. Nå, det er godt nok sød, hva'? Og tilbage til studiet. Tusind tak for det, Mette. Godt, børn, de har det godt igen, og de er blevet fundet. Og at de har fundet ud af, hvem kidnapperen var. 250 år gammel, 250 grader i ovnen. Nå, vi sætter os hen. Vi stiller hen til dig, Arne. Jeg står her sammen med børnenes far. Hvordan kunne du egentlig lade børnene gå alene ud i skoven? Altså, det gjorde jeg ikke helt, fordi jeg var over i den anden ende af skoven og hugge brænde, og så da jeg kom hjem, så var de bare væk. Og hvad med børnenes mor? Hvor var hun henne? Børnenes mor døde. Hvornår? Kort efter at børnene de kom væk. Hun døde af sult. Er I det meget fattige? Vi var rigtig fattige dengang. Er I det længere? Nej, fordi da børnene kom hjem igen, havde de en masse perler med. Lækkert. Det var alt for mig, og tilbage til Tom. Tusind tak for det, Arne. Det kan godt være, at I forventer en kommentar fra Hans og Grete, men vi kan desværre ikke få noget fra dem, på grund af, at de er i chok over de foregående hændelser, der er sket. Vi stiller direkte videre til sporten. Hej, jeg er Tom. Velkommen til TV2 News. Brian, hvordan er det endelig at have fundet børnene? Det er dejligt efter sådan 4 år. Brian, hvordan er det endelig at have fundet børnene? Det er dejligt efter. Jeg tror også... Det var alt for mig. Tilbage til Tak for det, Tom. Jeg står her i skov, hvor de 2 børn blev væk for 4 år. Lad nu være, det er så godt! Hej, jeg er Tom. Velkommen til TV2 News. Navnet er Tom. Velkommen til TV2 News.